Jo, og velkommen til den her YouTube-video. Det her er en video, jeg har tænkt på at lave i lang tid og sådan noget. Videoen i dag kommer til at omhandle, at jeg skal ind og læse på nogle kommentarer, som I har skrevet. Eller ikke lige nogen af jer. Nogle enkelte vælger at kommentere på nogle af mine YouTube-videoer. Og tak for det og sådan noget. Det er en fornøjelse, når folk lige gider at kommentere. Jeg vil gå igennem nogle af mine YouTube-videoer nu, hvor jeg vil læse kommentaren op og kommentere. Og jeg tror, jeg vil lave en YouTube-video også på et tidspunkt, hvor at jeg vil læse jeres kommentar op til den her video. Så skriv et eller andet sjov kommentar, skriv en latterlig kommentar, svin mig til, sig jeg er en flot fyr eller et eller andet. Jeg blev lige 32 i går. Ja, det kan godt være, jeg ligner måske en på 28, men jeg blev faktisk 32 i går den 28. oktober og sådan noget. Men lad os springe ud i det. Den første kommentar, jeg vil læse op, er fra Twitch Highlights januar. En video, jeg lavede for nogle år tilbage. Vilas Smels Glob skriver, 4-4-30 forstår stadig, kan ikke er single. Og nu har jeg været inde og se det her klip her. Det er en FIFA-kamp. Dommeren er fuldstændig væk. Fuldstændig. Modstanderen laver et klokkeklart frispark på midten. Og så får han også et straffespark i det samme angreb. Og det er også lidt en hård kommentar af Villas der, han forstår ikke, at jeg ikke er single på grund af en FIFA-kamp. I ved sgu da godt alle sammen. FIFA, følelser, fodbold, følelser. Jeg tror, alle mennesker, som har set det klip, kan lige... Ja, okay. Så jeg synes, det er lidt en hård kommentar af Villas. Tænker stadigvæk på det den dag, da det har givet mig nogle mareridt. Det har det altså, Villas. Husk nu at tænke over, hvordan du sådan lige skriver ude på medierne og sådan noget. Lad os springe lidt elefant videre. Det er fra 1 million visninger på Twitch. Reaktion og sådan noget. Og ja, jeg har ramt 1 million visninger for noget tid tilbage. Og der er også et par kommentarer. Der er blandt andet Astronautic Shots. Han skriver, jeg har fødselsdag den 14. april. Så får han lidt svar fra mig, der hedder spurgt herfra. Og det synes han er sjovt. Jeg ved ikke, hvorfor han skal skrive, han har fødselsdag den 14. april. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvornår han har fødselsdag. Altså, jeg vil synes, det var mere sejt, hvis hans mor gik ind og skrev, hej, jeg er Astronautic Shots mor og sådan noget. Jeg fødte min søn den 14. april. Hård fødsel. 24 timers fødsel. Han blev nødt til at blive taget ud med kejsersnit til sidst, fordi han troede, det kom først ud. Så vil jeg sige, åh, stort tillykke med det, og tillykke med din søn den 14. april. Men at han går ind og skriver, han har fødselsdag den 14. april, jeg er fuldstændig ligeglad med hans fødselsdag. Men ja, tillykke. 500.000 visninger også. En reaktion på det. Der har vi også nogle gode kommentarer ind. Blandt andet Jeppe, der skriver, hej Ella, din abe. Hej Jeppe, 1000 shops, specialis og sådan noget. Også masser af latterlige kommentarer. Og en af dem er fra Victor Scherberts. Han skriver, din isse har autisme. Og this boy is depressed, han skriver så, what? Gør det da liderligt at mærke ved din glat isse? Ja, det er jo meget lige sådan en fetish, jeg har. Men igen, det er min fritid. Vi har en video, jeg kommer til Soaring LAN Party, hvor jeg annoncerer, at jeg kommer til et LAN Party og sådan noget. Der skriver Jonas Nielsen, det er sådan set fedt nok. Og så skriver Rasmus Moselund, Møller 7. B Forvang Skole er fra Soaring. Tillykke med det, Rasmus. Har du overvejet at flytte, eller hvad? Det er sat med en bundeby. Yes, go matchmaking highlights, snyder mig til en major. Bliver der også skrevet en masse latterlige kommentarer. Der er blandt andet en for WWH, der skriver, du skal sige undskyld, du har sagt luk røven til mig. Så svarer jeg så, hvad tror du selv, pomfrit? Tal pænt, skriver han så. Og så sker der et eller andet, og så skulle han så undskyld, skal vi ikke være venner? Undskyldningen er accepteret, men nej, vi skal ikke være venner. Det vildeste LAN-party i Danmark, GGW, har jeg også været til. Jeg har lavet nogle V-log, som jeg plejer at kalde det. Der er også en enkelt ledig kommentar her. Det er fra Janus. Nonbor. Har den lyshøjde kælling taget noget? Få hun har kraftet med mere skrev end champen før 2016. Det er min tidligere moderator, Maja Maria, han omtaler som en... ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal komme til her, Janus, men jeg håber, du har en god dag, og... Skriv. Donere penge til små streamers. Part 1. Du skal tjekke part 2 også ud. Og der er simpelthen en, der skriver her, der hedder James Jones. Ærgerligt, at folk forandrer sig så meget. Jeg kan huske, da jeg tunede ind på din stream til Indie Games. Nu hedder det Penge og Fortnite. Hold dig nu til original content. Det der er for sørgeligt at se på. Ja, Fortnite. Det er rigtigt. Jeg har spillet rigtig meget Fortnite. Det er et spil, jeg elsker at hade og hader at elske. Lige pt. Har jeg en pause med Fortnite. Også med penge. Jeg har simpelthen valgt at ikke at bruge nogen penge pt. Jo, jeg bruger lige til husleje, lige til lidt mad. Men ellers, det der med penge, jeg vil det ikke. Det er simpelthen ikke noget for mig mere. Indie Games har der også været en del af på det seneste og sådan noget. Jeg varierer rigtig meget med indhold og sådan noget. Så James, kom ind på min stream og sådan noget. Du er mere end velkommen. Jarl kommenterer også på samme video. Hvis man ikke ved, hvem du er, så har man et liv. Ja,
jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hele tv-stream, viser tøj frem. Jeg har lavet en tøjvideo, hvor jeg simpelthen viser tøj, sælger tøj og sådan noget. Der var også rigtig mange kommentarer. En anden, min dejlige moderator, Emil Fredslund, han skriver, det er det sjoveste, jeg har længere siddet. Jeg tror, de er spædere en plads på psykiatrisk afdeling Aalborg, efter verden har lidt under den her video. Og Adder 33 skriver også, tro du skal, fordi sygehuset en tur. Jeg tog jeres kommentar til efterretning og tog op på sygehuset, hvortil jeg viste den videoen samt kommentarerne. Og de sagde, jamen, LADK, det er da dig, der laver latterligt content på YouTube og sådan noget. Kan jeg ikke få et billede sammen med dig, så skal jeg sgu autografer og selfies og sådan noget. Så jeg kom ikke ind på noget som helst sygehus, eller der var heller ikke nogen plads til mig. Da jeg begyndte at hacke CSGO igen. Overwatch-band. Den video har der også. Det er der i alle de her videoer her, men masser af kommentarer også. Måske en 5-10 stykker i hvert fald. Minimum. På den her video er der en, der hedder Klip det, Habibi. Ewa! Han skriver, du skrald til CS. Jeg har begyndt at like alle kommentarer, tror jeg faktisk, fra den her periode her. Og jeg er mega skrald. Familie Mundt skriver så også, du er idiot, tak for det, og sådan noget. Ja, familie Mundt, du, eller I, jeg elsker familien Mundt. I en kæmpe mund med til sidst. Kim Lars Mundt. Klart, når personer slet ikke kender, især når det er en hel familie, jeg går ud fra, det er en større familie, den her familie Mundt, skriver sådan nogle ting til mig, om at de ikke kan lide mig, og jeg er idiot lige pludselig, og sådan noget. Jeg sidder og bare laver noget content til YouTube, og sådan noget. Skal lige have pause i 2 sekunder. Fodbold challenge med Liden og Sisse Walton. Min dejlige kæreste Sisse og sådan noget. Vi lavede en fodbold challenge, og der var der en person, der hedder Nikolaj, der skrev, synes den t-shirt sidder lidt stram. Farmave på vej. Og jeg synes, det er lidt en hård kommentar. Jeg får der også fordi, altså jeg kom ud her til fodbold. Vi skal spille fodbold. Jeg har en t-skjort på selvfølgelig. En dansk landsholdstrøje. Vi skal spille noget fodbold, og ja, jeg har da fået lidt mave og sådan noget. Jeg er jo ikke 12 år mere, vel? Jeg er altså level 32 nu. Men det er klart, det svækker lidt på selvtilliden, at der er nogen, der lægger mærke til sådan noget farvemave og sådan noget. Jamen, det er jeg sgu ved at have, Nikolaj. Jeg kan ikke benægte det, men det der med, at du lige skal prikke, ikke også? Det synes jeg ikke er særlig fedt, men farvemaven har altså været der en del år, jeg har bare været god til at gemme den og sådan noget. Mathias Pedersen skrev også en meget, meget, meget hadefuld kommentar. Jeg overvejer at report ham for hateful speech. Han skriver, Ella, du ligner lidt en skaldet dværg. Og det synes jeg er dårlig humor. Mathias, jeg synes godt, du kan pakke det der hate speech sammen. Hashtag MeToo og sådan noget. Altså, jeg synes, det er sådan lidt. Jeg er altså 1,74 høj. Tag den ind, hvor Fortnite med 20 kills og et win her. Walt Rutes skriver, det sjove er jo bare, at alle jer pro-spillere, I kommer jo altid op imod nogen, som er pisse dårligt til spillet. Plus, at når du er en fight, Ella, så pusher andre der ikke. Men det gør de kraftedeme med mig. En typisk tydelig kommentar fra Mr. Walt her. Tusind tak, fordi du kalder mig pro-spiller. Det er jeg meget glad for. Tusind tak og sådan noget. Men der er jo selvfølgelig ikke forskel på, om man streamer eller ej. Der er jo heller ikke noget, der hedder streamer loot. Det er bare noget, du tror, Walt. Altså, jeg er jo bare en god spiller, jeg gør. Du skal bare lære mechanics, overblik, level 32 og sådan noget, erfaring og sådan noget. Jeg er lige så dårlig som dig, højst sandsynligt. Og så skriver cool mini Jonathan også. Hvorfor tog du ikke den purple tactical shotgun i starten? Så svarer jeg så også her. Jeg vil gerne have modstand. Der var seriøst ikke modstand, da jeg spillede dengang. Jeg kan godt lide spil, hvor der er modstand. Hvis jeg altid tager det bedste våben, så bliver det fornemt. Er vi enige, eller hvad? Gennemfører verdens sygeste spil. Et af de sindssygeste spil, jeg nogensinde har gennemført på stream. Der var jeg ved at gå psykisk ned. Ærligt, det var jeg. Philip Petersen skriver, at du blev så sur på et spil, at dit hår faldt af. Tihi fnis, Philip. You're so funny. Mickey Hansen og sådan noget. Shit, hvor er du barnlig. Så skriver jeg så, at det kan jeg da ikke benægte. Jeg er sgu også ligeglad, hvad du synes. Hvorfor kommenterer han, hvis han er ligeglad? Altså, han kommenterer jo, fordi han vil have en reaktion eller et eller andet. Og jeg er pisse barnlig, Mickey. Din mor er lækker. Ses. Jeg fandt lige en mere kommentar, jeg gerne vil læse op fra samme video. Det er Kasper Christensen, der spørger, hvor bor du? Hej Kasper. Først og fremmest tak, fordi du kommenterer på min YouTube-video. Jeg har altid fået at vide fra min mor og far, og der er jo helt lille, at jeg aldrig må fortælle fremmede mennesker, hvor jeg bor. Der er rigtig mange psykopater derude, der er rigtig mange... Ja, dengang var det børnelokker, og nu ved jeg jo ikke, hvem du er, eller hvor gammel du er, Kasper og sådan noget. Jeg har ikke interesse i at fortælle min adresse, især ikke over internettet, og især ikke til fremmede personer. Jeg bor i Aalborg, og jeg vil ikke sige præcis, hvor jeg bor hen, men tak for din interesse, Kasper, og du må have en god dag. Ej, jeg er packlock i FIFA, pakkeåbning og sådan noget. Der er der en person, der hedder Daniel, der skriver, hvor er du bare irriterende at høre på. Det er da helt vildt. Og så svarer jeg så, spurgt. Og så skriver Daniel så, spurgt. Haha, du kikset. Daniel, spurgt. En guitar RP video også. Jeg dumpede køreprøven hedder videoen. Her er der en person, der hedder Thor Jensen, der skriver, men dumpede du rigtigt i korprøve i virkeligheden? Man skal tage et kørekort i guitar RP for at kunne køre rundt på vejene. Det er sådan meget realistisk og sådan noget. Jeg dumpede køreprøven i første forsøg. Jeg bestod anden forsøg, vil jeg dog sige. Det var køresagkyndig var mega meget efter mig. Mega meget. Husk nu at kigge over skuldrene. Blink, tag det lange lys af. Rigtig svært at køreprøve, vil jeg sige. Det var altså hate crime, fordi jeg er en skaldet dværg.
Jeg svarer Thor, nej, men altså bare rolig. Jeg bestod køreprøven i virkeligheden med lukket øjne. Det her er heldigvis bare et spil. Og så skriver Thor så, nå, du er mega flink. Tak for det, Thor. I lige måde, mate. Du er en fornøjelse. Thor, han er ved tasterne igen. Hvis du går live i dag, kan du så spille CSGO, please? Jamen, det, muligheden vil være der, Thor. Det er sådan noget tid siden, du har kommenteret. Men du lukker også noget, har også kommenteret her. Super fed video, men længere, så kan jeg få flere orgasmer på en video. En mere Twitch highlight og sådan noget. Slot er kommet til tasterne, og han skriver, du er virkelig umoden. Så skriver Oliver ST så, Harley One, det er sgu da ikke for noget. Forstår ikke helt Olivers kommentar. Og Slot, tusind tak for det. Jeg arbejder på min modenhed. Nu er jeg lige blevet level 32 her. Min alder taget i betragtning, så skal jeg tage arbejde med det her. Især sådan en som Slot, ikke også? Jeg skal jo helst ikke støde nogen. Måske op og støde, det ved jeg så ikke. Vinder jeg millioner i poker? Den er der også nogen, der har kommenteret på. Og en af dem er Martin Stidsholt Nielsen fra 9. P. Tors undervisningssted. Han skriver så, hvad laver du, når du ikke streamer? Lad mig tage dagen som i dag som et eksempel. Jeg vågnede klokken 10 ved, at jeg havde haft et rigtig, rigtig grimt mareridt. Det handlede om, at jeg blev skubbet ned i et hul, og så lige da jeg ramte bunden af hullet, så vågnede jeg badet i sved. Jeg fik ud så lavt. Jeg havde dog nok gennem de her Red Bulls hver aften, for ingen sagde, at jeg skulle virkelig skide. Jeg havde virkelig ondt i min ånd. Så jeg prøvede at solatet en halv time. Så jeg var så meget på solatet, at det hele var sprækket ud, havde det ikke? Så var der til svagen også, og sådan noget, mens hun skulle læse det andet. Det var også meget grænt, så jeg skrænede også. Og hun sagde bare, nej, det var en drift. Så var der ikke noget af frøs. Det var min morgen, lidt kaotisk morgen. Spiste noget morgenmad, ikke også? Lige lave en toast og sådan noget. Og så drak jeg noget vand til, spiste min vitaminpille. Jeg spiser altid vitaminpiller. Åh, hvad lavede jeg så? Jo, så rydde det der lidt op. Der var lige en opvask, der skulle klares. Hæng tøj op, og jeg har ordnet rigtig mange ting i dag. Det er en lille, lille brøkdel af det, jeg lavede i dag. Men jeg laver rigtig mange forskellige ting, sådan, ja, været ude at handle ind og alle mulige sådan voksne kedelige ting. Ordne nogle regninger og mails og sådan noget, og den der også. Men tak, fordi du spørger, Martin. Jeg vil godt lige have en kommentar på, hvad du laver så dagligt også. Husk at skrive hele din dag. Kunne være nice. En mere vlog fra GGW. Den her kommentar kommer fra en navnebror, simpelthen Benjamin Nielsen. I hvert fald Benjamin, han skriver, du cringe. Og ja, Benjamin, jeg er sgu nok lidt cringe. Jeg er mig selv her og sådan noget. Jo, men tak for din kommentar, Benjamin. Brugbar. Det var alt fra oplæsnings, teammailet, Danmark og sådan noget. Har læst en masse kommentarer op, og det vil jeg også gøre fra den her video her, altså en opfølgningsvideo, hvor jeg læser nye kommentarer op, så kommenter ned i kommentarfeltet, så kommer din kommentar måske med i næste hele Danmark læser kommentarer op. Tak fordi I så med. Mit nick er DK. Husk at få den opstå. Og imens, husk at følge mine sociale medier, Snapchats, Instagrams, Twitch også og sådan noget. Og så håber jeg altså bare, at I har en god dag. Eller DK, tjek ud. Ses.